og velkommen til 19-nyhederne med Ulla Jacobsen. I dag lægger vi ud med et indslag om dagpengereformen. I dag kom de radikale Venstre med udspillet til en ny dagpengereform, som skal betyde, at man ikke længere kan være på dagpenge i 4 år. De foreslår, at grænsen skal nedsættes til 2 år for at få flere borgere i arbejde. Men det har også konsekvenser for helt normale borgere, såsom Claus Nielsen. Claus Nielsen blev for 3 år siden fyret fra sit job som IT-konsulent på grund af nedskæringer. Siden da har han været på dagpenge, som har hjulpet ham med at komme igennem hverdagen uden hans faste indtægt, som han ellers fik fra sit tidligere arbejde. Nu står Claus Nielsen til at miste sine dagpenge den 1. januar 2013. Jeg er kommet for at høre, hvad Claus Nielsen synes om den nye dagpengereform. Jamen, dagpengene er jo værd skidt for folk som mig. Hvad er meningen med det lort? I dag har jeg sendt min 436. ansøgning. Jeg tror ikke. Ja, vi kører videre. Og jeg er træt af at skulle skrive ansøgninger hele tiden. Hvad skal jeg stille op den 2. januar 2013? Skal jeg på gaden for at få kontanthjælp? Jeg har inviteret beskæftigelsesordfører Knud Hemmingsen fra det radikale Venstre ind i studiet. Velkommen. Tak. Sammen med Christian Skytte, også beskæftigelsesordfører fra Enhedslisten. Lad os høre, hvad du, Knud Hemmingsen, har at sige til alle de mennesker, som den 1. januar 2013 står uden nogen indtægt. Jamen, jeg kan da godt se, at det kan blive et problem for dem. Men det er dyrt for staten at have dem gående på dagpenge. Det koster rigtig mange penge for os. Og den nye grænse, den kan måske få flere folk i arbejde. Det håber vi på. Må jeg lige bryde ind her? Ved du hvad? Jeg siger til dig, at den nye dagpengereform, det nytter ikke noget. Hvad med alle de folk, som ikke kan få et arbejde på grund af, at de er sygemeldte? Hvad hvis de arbejdsløse ikke kan finde et arbejde, selvom de er ude at sende 500 ansøgninger og stadig ikke har fået et arbejde? Hvad med dem? Skal de bare smides ud af systemet? Jamen, de vil jo ryge ud af systemet alligevel efter 2 år. 2 år senere, efter 4 år. Du mener altså simpelthen, at de alligevel vil ryge ud af systemet efter 4 år? De vil ryge. De vil ryge ud af systemet efter 4 år alligevel, mener du? Ja, dagpengemodtagerne vil ryge ud af systemet efter 4 år alligevel. Og der er mange misbrugere af systemet, og det bliver dyrt. Hvis vi nu sænker grænsen om 2 år, så vil det give en større motivation for dagpengemodtagerne, så de har mere lyst til at søge et nyt job, så de kan få nogle penge og ikke blive smidt på kontanthjælp osv. Derfor så håber vi, at vi kan sænke ledighedstallet på den måde. Hvad hvis de ikke kan finde et arbejde? Der er flere jobs. Der er flere jobs, tak, end der er. Jeg tror, du er nødt til at Du mener, der er flere ledige, end der er jobs? Det var det, ja. Der er flere ledige jobs. Hvad skal de gøre? Hvad? Så må de jo finde et midlertidigt arbejde, eller gå fra hus og hjem, så de kan komme på kontanthjælp. Fordi at... Derfor. Jamen hvad så med det og det og det? Ja, men jeg siger tak for jeres besøg. Jeg tror, vi stopper den her, inden I kommer helt op og slås. Jeg tror, vi skynder et band her. Ja. Tak for i dag. Det var nyhederne med Ulla Jacobsen. Vi er tilbage kl. 22. Ved du hvad? Det nytter simpelthen ikke noget. Du skal lige tænke på, at vi sparer penge. Det er vigtigt.